Men vores grundprincipper, snakker vi faktisk enormt meget om, og er en del af vores opgaver også sådan, til at definere, om det er, om kerneopgaverne flytter sig, fordi at en kerneopgave skal enten være, handle om fleksibilitet, helhedsorientering eller borgerfokus. Ja. Så det er egentlig ret vigtigt, og det snakker vi faktisk tit om. Nu sidder vi jo selvfølgelig også i en afdeling, hvor vi er en støttefunktion, der hele tiden skal ud i afdelingerne og hjælpe dem med den kerneopgave, de nu måtte have ud fra de her 3 grundprincipper. Så det fylder rigtig meget, synes jeg. Det er jo, i talesættelse er det, og så er det jo selvfølgelig også, det med hele tiden, i talesæt der på afdelingsmøder, og i talesæt der snakke om det, og så hele tiden hænge det op på kerneopgaver. I alle mulige, om det så er statusmøder mellem medarbejdere og ledere, men at snakke om, hvordan det hele, hvordan det kan hænge sammen. Ja. Så det er nok, det er at så selv være det gode eksempel.